Duften af vanilje er Linas sodastrøm talvæk. Duften af vanilje. Har du mærket duften af vanilje på underlige tidspunkter, hvor du ikke skal lugte vanilje? Hvordan er det, spørger Siri uden større entusiasme. For så hører du til de udvalgte. Udvalgt til hvad? Det er stadig småt med Siris interesse. Udvalgt til at redde liv, siger Coco ivrigt i et sidste forsøg på at fange hendes opmærksomhed. Kun et mirakel kan redde Siris mormors liv. Men mirakler koster. Hvem er Coco? Hjælper han hende, eller hjælper han hende ikke? Hej. Har du nogensinde duftet af vanilje? Ja, det er da klart. Ja, hvad sagde jeg med sådan et tidspunkt, hvor du ikke burde dufte? Hvorfor om det? Jamen, så er du en de udvalgte. Siri løfter klappen i sin pult, og pludselig som ud af det blå breder en duft af vanilje sig omkring hende. I brøkdel af et sekund tror hun er et andet sted, i en verden, hvor skyggerne bærer, men så taber hun klappen og flyver omkring ned. Jeg tør ikke. Jamen, du er en af de udvalgte. Jamen, der er for langt op. Jamen, du vil også gerne redde din mormor.